Nu spiller Juliana en stykke fra en lettisk komponist, en elev, og ven fra Juliana og mig. Jeg har mødt hende bare en gang i Riga. Han er kordirektor, for den ortodoxe kirken. Han har fået masser af priser hos kompositions konkurrence for korkomponister i denne tradition, og han har lavet masser af klavierstykker. Og Juliana spiller nu en klavierstyk, der er Snowy Night, jeg forstår ikke. Og komponisten glæder sig. Han vil godt hans musik blive spillet her i Viborg i aften. Han glæder sig, der kan.